Bare for at understrege det. Det her er en undersøgelse af læremidlernes danskfag. Det er blevet sagt nogle gange undervejs i forhold til det. Og nu så jeg så lige, at jeg havde glemt at skrive det på forsiden. Men som Anna også var inde på i starten, så var projektets intention at give et øjebliksbillede af danskfaget, som det ser ud i dets anvendte læremidler. Det er også blevet nævnt nogle gange, at data i den kvantitative undersøgelse blev indsamlet i efteråret 2015. Og det betyder jo selvfølgelig, at nu er vi mere end 2 år senere, vi ved ikke, hvordan det ser ud i dag. Men altså et øjebliksbillede af danskfaget, det var det, vi ville tegne. Og derfor har vi så også titlen på bogen, der hedder Læremidlernes danskfag. Hvilke læremidler bliver anvendt mest, og hvad kendetegner så de læremidler, der bliver anvendt indholdsmæssigt og didaktisk? Hvilke læringspotentialer og hvilke læringsbegrænsninger iagttager vi? Og vi her, det er selvfølgelig forskergruppen som helhed med de forskellige blik, vi har haft på de forskellige elementer. Og derudover så også pege fremad, altså er der et ansvar, og hvad gør vi så fremadrettet i forhold til det billede, vi tegner her? Og så er der også blevet sagt flere gange undervejs af det her, det vil jeg selvfølgelig også gentage her, at en undersøgelse af anvendte læremidler er ikke en undersøgelse af undervisning. Vi ved ikke noget, vi har ikke undersøgt i den her undersøgelse, og det var heller ikke det, der var vores interesse. Vores interesse har været, hvad kendetegner læremidlerne, og derfor selvfølgelig titlen Læremidlernes danskfag. Anna snød mig så, jeg nåede lige at rette det, fordi hun startede rent faktisk med at præsentere sit eget kapitel, selvom hun ikke havde fortalt os andre, at hun ville snakke om det. Der skal være fordel ved at være ordstyr. Så har Bettina Buch præsenteret den kvantitative undersøgelse. Ulf har præsenteret IT og medier i danskfaget, set ud fra de 4 elevpositioner. Og så har Berg Thore talt om viden om verden i et læremiddel. Og så har vi så til sidst hørt Jesper Bremholm tale om den her svære balance i den første læsning. Der er også andre bidrag i bogen, som jeg kort vil nævne. Christine Kabel har skrevet et kapitel om stave- og grammatikundervisning. Helle Rørbæk har skrevet et kapitel om litteraturmøder. Dorte Carlsen fra UC Syd har skrevet om det digitale dansfag. Og så har Christina skrevet om sagprosans placering. Og igen, som det også er blevet nævnt, den kvantitative undersøgelse er en undersøgelse af de anvendte læremidlers indhold. De kvalitative analyser er nedslag ud fra forskerens egne interesser og perspektiver. I det billede tegner vi så konturerne af et rum med mangler, og vi tegner også konturerne af et rum med muligheder. Vi skriver direkte, at de her forskellige analyser er en bred palet af indholdsområder, fagdidaktiske, teoretiske problematikker, forskningsmæssige perspektiver. Det peger i, altså jeg vil lige ved at sige øst og vest. Vi interesserer os for forskellige dele i det, og derfor er det en urjerspost at skulle lave nogle konklusioner på det her, fordi jeg skal samle æbler og pærer og bananer med giraffer og storke. Men malet med den brede pensel, så ser vi et tydeligt og tankevækkende billede. De kvalitative analyser af de mest anvendte læremidler befester og bestyrker den kvantitative analyse. Vi ser et danskfag i læremidlerne, hvor færdighedstræning og analyse dominerer på bekostning af fortolkning og kritisk tænkning. For eksempel er der en række kapitler om litteraturundervisning, som forenklet kan konkluderes og samles til, at litteraturundervisning det handler om tekstanalytiske begreber. Sprog- og sproglæreren viser igen en færdighedsorienteret og en korrekthedsorienteret tilgang som dominerende. Det samme gælder for medie- og kommunikationsområdet, hvor at det faglige indhold er lige begreber, og tilsvarende i kapitlet om sagprosaen. Så vi ser altså et analysefag med en masse færdigheder. Faglighed er tilsyneladende lige med kendskab til fremgangsmåder, analyser og begreber i læremidlernes danskfag. Og derfor er det selvfølgelig meget oplagt at spørge, hvor er så danskfagets vigtigste opgave, eller skolens vigtigste opgave, nemlig dannelsen? Hvor er det kompetenceorienterede, som er blevet fremtrædende efter fællesmål 2014 kom frem?
Og kan man i virkeligheden tale om det, som vi karikeret måske kalder for en pseudovidenskabeliggørelse af danskfaget? Altså fordi vi ser en række faglige begreber fra videnskaberne på universiteterne, der bliver trukket ned og forholdsvis ubearbejdet bliver anvendt i læremidlerne over for eleverne. Altså Annas kapitel viser jo netop det her med, hvordan de faglige begreber er nedsivet i den her skift omkring 96, hvor at de her faglige begreber, som er dem, man bruger på universitetsniveau, kommer til at fylde i læremidlerne også. Så der er altså den her nedsivning fra videnskabsfaget til danskfaget i folkeskolen. Og vi skriver, at vi omtaler den her nedsivning som ukritisk, fordi der skal selvfølgelig ske en bearbejdning, fordi elever i folkeskolen kan selvfølgelig ikke arbejde med de her for eksempel litteraturanalytiske begreber på samme måde, som man gør på en universitet. Derfor karakteriserer vi også danskfaget i dets læremidler som et løsrevet og forsimplet danskfag i forhold til det videnskabsfag, der ligger bag. Vi savner meningsfulde kontekster. Vi savner altså kontekster, hvor det bliver begrundet i verden. Hvorfor er det, at jeg skal gøre det her? Ikke fordi jeg skal løse en skoleopgave, men med henblik på, hvad er det for nogle danskfaglige kompetencer, vi bruger i verden, og som vi har brug for, vores elever bliver klædt på til. For eksempel viser Jespers analyser af begynderlæsningen, at skriftsprogsarbejdet er kontekstløst. Elevernes livsverden er manglende i læremidlerne. Altså for eksempel i forhold til de meget veludviklede praksisformer, som vi kender inden for medieområdet, hvor eleverne jo i høj grad er aktive brugere, det bliver i meget lille grad inddraget i læremidlerne. Eller i litteraturen, for den sags skyld. For det billede, det er også igen tilbage til Anders kapitel, der viser Anna jo netop, hvordan i forbindelse med dansk 76, der sker det her skifte, og hvor vi i 70'erne kan se, at elevernes stemme bliver vægtet og værdsat, så forsvinder det gradvist op og ud, op igennem nullerne. Vi ser et snævert tekstudvalg, selvfølgelig med fokus på det skønlitterære, eller det skønlitterære tekstvalg dominerer. Og så, som det også er blevet belyst, så dominerer det nationale. Og der er altså med andre ord tale om et både implicit og eksplicit kanoniseret litteraturvalg. Med det eksplicite, der mener jeg selvfølgelig, at vi har jo en litteraturkanon, som ret præcist fastsætter, hvad der er, der skal arbejdes med. Og det kan vi godt se i læremidlerne. Altså det er tydeligt at se, at den her dansk litteraturkanon har haft en indvirkning på de læremidler. Men der ligger også en implicit kanoniseret tekstvalg, fordi der tilsyneladende er en eller anden grad konsensus i de anvendte læremidler om, hvad det er for tekster, der bliver anvendt. Der er en også dem kultur i læremidlerne, som Bertor også har været inde på. Og det er klart, at tilbage til spørgsmålet, der blev rejst, det er ikke fordi, vi siger, at vi skal have et globaliseret danskfag, men vi skal overveje, om vi i højere grad som danskfag skal kigge ud i verden. Ikke kun ud i verden uden for skolen, men reelt ud i verden. Mundtlighed, medier, kommunikation, sagprosa og nabosprog er nedprioriteret. For eksempel i forhold til nabosprog kan det godt undre, det er ikke fordi jeg siger, at nabosprog skal fylde en tredjedel af danskundervisningen, men nabosprogene bliver immer væk nævnt i styk 3 i formålet for dansk, men udgør altså en forsvindende lille del af de anvendte læremidlers indhold. Den kritiske stillingtagen fra elevernes side er fraværende, ikke helt, men altså den er ikke vægtet, og den fylder ikke i de anvendte læremidler. Skriftsproget dominerer på bekostning af det multimodale, og det hænger selvfølgelig også sammen med, at vi har en afgangsprøve i dansk, som er skriftlig, en afgangsprøve i skriftlig fremstilling og ikke i multimodal fremstilling, men det er ret gennemsyret, at det er det skriftlige arbejde, der fylder i læremidlerne, på trods af, at vi lever i et multimodalt kommunikerende samfund. Og derfor så kan man selvfølgelig sådan lidt polemisk stille spørgsmålet, hvor er eleverne som selvstændigt tænkende individer så i læremidlerne? Og nu gør jeg så noget, som man ikke er vant til, når man er på konference, det er, nu har jeg opsummeret resultaterne af den her undersøgelse fra det kvantitative og det kvalitative. Og nu vil jeg egentlig gerne have, at I i løbet af nogle minutter lige snakker med de nærmeste omkring jer. Hvad tænker I så af det billede af danskfaget, der bliver tegnet for jer her? Det får I lige 3 minutter til at sludre med de nærmeste om, og jeg stopper jer ukritisk efter 3 minutter. Så hvis man er midt i en sætning, så er det der, det stopper. Værsgo.
Det næste spørgsmål, der så er, hvad er rejse på baggrund af den karakteristik, der er blevet lavet kvantitativt, kvalitativt og på tværs, det er selvfølgelig, hvem har æben? Det er selvfølgelig ikke særlig hensigtsmæssigt i sådan en akademisk kultur at kaste med aber. Og derfor er spørgsmålet måske snarere, om der er en abe. Men vi ser i undersøgelsen, at lærerne udtrykker stor tilfredshed og stor indflydelse på de læremidler, de anvender. De er tilfredse med dem. Altså det her, det er bare et udpluk af nogle af de citater, der ligger, og der har jeg jo et linket til datamaterialet, altså kortuol.dk2OU. Der ligger alt datamateriale fra den kvantitative undersøgelse, som man kan gå ind og analysere, hvis man skulle have lyst til det. Det ligger frit tilgængeligt sammen med den tekniske rapport osv. Men lærerne giver altså udtryk for eksempel, at de lærer litterære begreber, der er gode mulighed for, at de skal tænke selv, og de kommer godt rundt om dansk osv. Lærerne udtrykker altså, at de har indflydelse på, hvilke læremidler de anvender, og at de godt kan lide dem, de anvender. Og der er der jo selvfølgelig et påfaldende misforhold imellem forskning, den forskning, som vi har præsenteret her, og så de anvendte læremidler eller lærernes valg af læremidler. Fordi vi sådan helt groft generaliseret siger, der er for meget fokus på stavning og for lidt fokus på kommunikation i de anvendte læremidler. Og man kan selvfølgelig spørge, når lærerne så siger det, er det så, altså forholder de sig så kritisk til læremidlerne, eller gør de ikke? Lærerne giver udtryk for, at de mest anvendte læremidler er fagdidaktisk velfunderede. Forlagene, som jeg ved, der sidder flere af herinde, I er selvfølgelig aktører i et kapitalistisk marked. I skal forholde jer til bundlinjer. Men sådan lidt provokerende kunne man spørge jer, ved I godt, at noget af det, I laver, skulle ikke være særlig godt? Jeg har selv noget af svaret, eftersom jeg også har været ansat på et forlag selv og lavet det. Men der ligger en eller anden altså, dikotomi og et problem her i forhold til økonomi og så kvalitetskrav. Fordi selvfølgelig skal forlag som private aktører producere de læremidler, der sælger. Altså jeg har svært ved at forestille mig en forlagsdirektør, der siger, at det bliver vi bliver bare ved med, fordi vi tror på det her, fordi underskuddet bare rasler fremad. Men i et samfundsperspektiv er det selvfølgelig uheldigt, at der ikke er en større grad af kvalitetskrav eller kvalitetsønske der. Og på den måde peger vi også her i undersøgelsen på, at vi synes, forlagene skal påtage sig et større ansvar for at udvikle læremidler i en hensigtsmæssig retning. Jeg vil gerne bede jer om, eller vi vil gerne bede jer om, at påtage jer ansvaret for læring, for at blive lidt i 80'erne. Man kunne overveje for eksempel, som vi også foreslår, et certificeret læremiddelmarked, altså hvor at læremidler på samme måde, som man kender det fra forskningslitteratur, bliver peer-reviewet. Og det kunne måske være med til det, at øge kvaliteterne. Læreruddannelserne, som jeg selv er en repræsentant for, det skriver vi faktisk ikke i kapitlet, så nu sidder jeg og forventer, at der kommer nogle onde øjne heroverfra, fordi jeg går ud over det, jeg skal, og der er en flue. Men læreruddannelserne uddanner jo i høj grad traditionelt. Jeg er selv ansat på en læreruddannelsesinstitution, hvor vi har en stopprøve, som fokuserer på fonetik, morfologi, syntaks osv., som de studerende har enormt svært ved. Og derfor bruger man meget undervisningstid på at få dem til at bestå den skide prøve. Vi uddanner folkeskolelærer traditionelt, og vi har som læreruddannelse ansvar for at udvikle det. Jeg opfatter, at lærere måske er produkter af en for fagligt snævert fokuseret uddannelse. Politikerne, dem må vi gerne skyde på. De har været igennem nogle tilskudsordninger med forskellige eller varierende kvalitetskrav, og så senest har vi haft øget anvendelse af IT i folkeskolen, hvor i starten der kunne alt, bare det var digitalt, få tilskud, så forsøgte de at lave nogle kvalitetskriterier af en eller anden art omkring noget med interaktivitet og faglig relevans, uden at det helt reelt var kvalitetskriterier. Men der ligger jo netop, kan vi se i tilskudsordningerne her, at der ligger nogle muligheder for at styre folkeskolen på det område her. Og i forhold til politikerne kunne det være interessant, hvis vi kunne få dem til at lave tilskudsordninger, som er fokuseret på kvalitet. Og så skal vi nok også pege ind af på os selv, jævnfør debatten, der kører på folkeskolen i øjeblikket omkring den her undersøgelse. Vi er jo også uenige.
Altså, det er jo ikke sådan, at forskerstemmen i Danmark taler med en stemme og siger, her er det gode læremiddel. For vi interesserer os for forskellige dele af verden. Der er mennesker, som synes, at det kognitive, det er det, de er optaget af. De ser verden på den måde. Der er andre mennesker, der anlægger sociokulturelt blik. Og alene derfor vil der selvfølgelig være forskel på den tilgang, de går til med det. Så det er ikke sådan, at forskerne taler med én stemme heller. Så kunne man selvfølgelig også spørge, som det for eksempel er blevet gjort nogle gange på folkeskolen, forstår forskere egentlig folkeskolen overhovedet? Forstår vi faktisk, hvad der foregår derude? Med de nærmeste igen får I nu en 4-5 minutter til at diskutere, hvor synes I aben er, hvis der er en abe, og hvem skal gøre hvad, altså har I forhold til det. Men hvem har aben, hvis der er en? Værsgo. Sådan i et lidt mere fremadskuende perspektiv, så foreslår vi, som jeg allerede har nævnt, om det her med fagfællevurdering, om det kunne være en vej frem i forhold til at øge kvaliteten af læremidlerne. Det er der fordele og ulemper ved. Altså, det tager længere tid, det koster nogle flere penge, og eftersom at lærerne for eksempel giver udtryk for, at de opfatter de læremidler, de anvender som gode læremidler, så er det ikke sikkert, at vi får drejet læremidlerne i en retning, som vi her som bogens forfatter ønsker det. Hvis man tager og kigger på fælles mål for dansk, og altså helt kort, hvad er det faget dansk, det handler om? Altså der har de jo de her fire kompetenceområder, og så er pointen med faget dansk, at det skal fremme elevernes forståelse og, eller oplevelse og forståelse af litteratur og andre æstetiske tekster, fagtekster, sprog og kommunikation, som kilder til udvikling af personlig og kulturel identitet. Altså herunder selvfølgelig også et fokus på deres indlevelsesevne, deres æstetiske, etiske og historiske forståelse. Hvis man tager det udsagn og kigger på den præsentation, der er lavet af læremidlerne, så er fokus jo måske mest heroppe, og ikke så meget på den anden del af det. Eller, som der står i stykke 2, at eleverne skal styrke deres beherskelse af sproget og fremme deres lyst til at bruge sproget personligt og adsidigt i samspil med andre. Eleverne skal udvikle en åben analytisk indstilling til samtidens og andre perioders og kulturs udtryksformer. Apropos noget af det, der også er blevet problematiseret i løbet af dag, det er ikke det, vi ser, der bliver udført i de læremidler, der bliver anvendt. Og derfor er oplægget herfra i forhold til det, hvad er det så, vi gør? Vi har rent faktisk et fælles mål for dansk, som lægger op til en højere grad af dannelsestænkning i forhold til, hvad det er, danskfagets opgave er. Og hvis vi inddrager folkeskoleloven, som selvfølgelig er det overordnede i forhold til det, så handler det om, at eleverne skal udvikle viden og færdigheder, som gør dem fortrolige med dansk kultur og historie, giver dem forståelse for andre lande, kulturer og bidrager til deres forståelse for menneskets samspil med naturen og fremmer den enkelte elevs alsidige udvikling. Det er ikke det, vi ser, der sker i de læremidler, der bliver anvendt. Og derfor så er vores budskab igen, at der er rent faktisk belæg eller hjemmel for i lovgivningen omkring folkeskolen at tage danskfaget i en retning, som i højere grad lytter til elevernes stemme, som i højere grad sætter dem til at anvende faglighed, som i højere grad kigger ud i verden og ser, hvor er det, vi gør dansk faglighed henne. Danskfaget vil oplagt kunne arbejde med fire typer dannelse. Den produktive har jeg nævnt mest for at understrege det produktive, men der ligger selvfølgelig i begrebet både en produktiv og analytisk æstetisk dannelse. Altså det her med at arbejde med fantasi, udtryksglæden og lyst til at bruge sproget. Den demokratiske dannelse er en særlig opgave for danskfaget i forhold til det her med indsigt i og i sprog og kommunikation, indlevelse og indsigt i sprog og kommunikation, eller deltagelse, som det også handler om. Den kritiske dannelse har danskfaget et særligt ansvar for, fordi vi lever i en verden, der er fuld af manipulation. Den digitale dannelse skal vi arbejde med i danskfaget, fordi det er sådan, at når vi arbejder med redskaber, så påvirker redskaber også tilbage på os. Nu sidder jeg for eksempel og kigger ud over, I sidder alle sammen med en smartphone i hånden og tager billeder af det her. Smartphonen ændrer vores adfærd i verden. Og derfor bliver den digitale dannelse selvfølgelig også noget, vi skal arbejde med i folkeskolen. Men pointen med de her fire typer dannelse, det er vores bud på, hvor er det så danskfaget kan bidrage med noget væsentligt i forhold til det lovgrundlag, der faktisk allerede er i fælles mål og i folkeskoleloven.
Den ansigtsløse kommunikation skal selvfølgelig også med her under den digitale dannelse. Også bevidstheden om det her med, at vi sætter digitale fodspor deromkring, hvor vi er. Altså for eksempel så undrer det mig meget, at jeg får reklamer for hårtab og vægttab, når jeg går på Google. Med andre ord, den dannelse i dansk, vi kan tage fat i, og som vi har belæg for at gøre, altså tage udgangspunkt i elevernes eksistens, forståelsen af, hvem de er, og hvordan de skal leve sammen med andre mennesker. Produktion og analyse i et multimodalt manipulerende samfund. Det må være danskfagets opgave at tage fat i det. For vi har værktøjerne. Brug dem. Brug det. I forhold til form, der er det et kendetegnende ved undersøgelsen her, at vi ser et læremiddel, eller læremidlerne, som overvejende fokuserer på repetitiv opgaveløsning og formidling. Og der er ret massiv empirisk forskning, der viser, at det ikke er nogen særlig smart måde at lære på. Og det er heller ikke det vigtigste, eleverne lærer. Og så kan man også godt tro, at det er ret kedeligt at blive ved med at lave det samme og det samme og det samme. Selvom vi alle sammen selvfølgelig er enige om, at elever skal øve sig. Det gode læremiddel stiller en praksis, hvor eleverne oplever det, de skal lære, som meningsfuldt og anvendeligt. Scenarier er en mulighed for at arbejde med det her, altså hvor vi tager udgangspunkt i verden uden for skolen, men der er også masser af interne scenarier i skolen, der er relevante at arbejde med. Men det her med læremidler, som tager hånd om og tager ansvar for processer i læring, altså opdeler forløb i faser med delprodukter på vej mod det sidste, mod det samme, hvad hedder det, det endelige produkt, som understøtter og som tager ansvar for, at samarbejde kræver organisation, og at samarbejde er en meget, meget væsentlig del af det at være menneske i dag. Læremidler, som fokuserer på den faglige fordybelse, fordi det er sådan enormt, eller det er meget, meget komplekst at forholde sig til den faglighed, vi gør brug af, når vi nu er fagpersoner, på den ene eller på den anden måde. Og derfor er der jo en tilsyneladende en tendens til, at faglighed bliver reduceret til begreber og metoder eller procedurer. Der kunne vi godt underbygge det didaktiske arbejde gennem læremidlerne i højere grad. Brugen af modeltekster, som er et andet af Vibeke Hetmars store områder, altså det her med rent faktisk at vise eleverne, hvordan er det så, man analyserer teksten. Og så selvfølgelig med et multimodalt fokus, fordi det er det, der dominerer vores samfund i dag. Og differentiering bliver vi nødt til i højere grad at tage højde for i læremidlerne, og det er ikke sikkert, at mængdedifferentiering er den eneste løsning på, hvordan man kan differentiere. Altså kompleksitetsreducering, der er andre måder at differentiere på, som læremidlerne kunne tage op. Giv os gode læremidler. Men selvfølgelig vær bevidst om, at eleverne skal øve sig, når de gør det. Og nu rejser Anna sig op. Godt, skal vi tage den der? Godt, så tager vi den ud i rummet. Så gør jeg sådan der. Og spørgsmålet om Jesper, vil du så også komme med op?